for en lille times tid siden, og er på vej ud nu mod Dragør. Der har vi Hølviken Fyr. Det er ved at ligge og sejle på siden Dragør. Vi ligger i Falsterbrokanalen og har ligget og ventet en 3 kvarter. Det bilerne holder stille, og nu går broen faktisk op. Ja, vi har 2,5 minutter. Så kom der luft, da vi kom ud i Østersøen. Ja. Jeg vil bare lige sige, at lige herude, der ligger Bornholm. Ja. Så vi passerer Bornholm her meget tæt. Vi ligger her. Ja. Der. Og når vi kommer herop, så er det det tætteste på. Ja. Ja, så er vi havnet midt i en havnefest. Ja, en mellem flere, vil jeg sige. Med masser af musik. Kort efter vi var gået ud af Simrishamn, så slukkede vi for motoren, og så synes jeg, der kom en lugt af diesel. Og så tjekkede jeg efter inde i motorrummet, og så stod der diesel i motorrummet. Det var ikke særlig rart. Så vidt jeg kan se, så er det ikke noget alvorligt. Jeg tror, det er en skrue til det hus, der holder sekundærfilteret. Men jeg tør ikke rigtig skrue. Jeg prøvede at fæste den lidt, men tør ikke skrue mere til, fordi så er jeg bange for at ødelægge den. Og der kommer søredningen ned. Skal jeg ikke lige tage... Jo, så er jeg bare sejlet ind. Jeg tager lige slæk over. Ja. Jeg havde ikke helt mod på at gå ind for sejl selv. Jeg kunne godt have gjort det, men tog sgu ikke. I dag har vi haft en pragtfuld sejlads. Vi gik ud af Kivik havn kl. 10 og ankom her på Hanø kl. 17. Det vil sige, at vi har sejlet næsten 7 timer, og vi har haft et fantastisk godt vejr. Hanø ligger i bunden af den bugt, der hedder Hanøbugten, og det er sådan set indgangen til Blekinge Skærgård. Nu går vi en 17 sømil, og så stikker vi ind i skærgården ved Karlskrona og går i den skærgård til ydersiden. Lige her gik jeg på grund i 1971 og ødelagde en jolle. Nu er jeg sgu tæt på at gå på igen. Vi har lige netop forladt Christianopel, som viste sig at være en meget positiv overraskelse, en meget hyggelig og interessant by. Og vi har lagt kursen mod Kalmar. Vi er ved at nærme os Kalmar. Anduer om små 10 minutter et kvarter. Derinde kan man se slottet, Kalmar Slot. Vi har fået noget vind. Det er så omkring 8 meter i øjeblikket. Der kommer han brusen. Men må ikke han tager ham om bagbord. Det går godt nok tæt på. Det gør han ikke. Nej. Det har blæst ganske kraftigt hele dagen i dag. Fuldstændig som det har været forudsagt af meteorologerne. Det har betydet, at vi ikke har kunnet sejle. Og derfor så har vi haft en overliggerdag her i Kalmar. Jeg siger pænt goddag til Gitte, som påmønstrede i går aftes. Kom fra København. Her står Pia styre, og vi er på vej ud af Kalmar Havn. Og her tværs, der passerer vi det, der hedder Borgholm. Og derinde, der ligger kongens sommerresidens, det der hedder Solliben. Lady Bracknell. Den här vägen. Tyvärr inte. Jag ska leta. Vi har övat och övat och övat. Ja, men jag rör mig i mina rörelser hela tiden.
Har meget små børn. Godt gå til dig til den grønne, ikke? Nej, det er fint. Godt, skal nok være med at blande mig. Her sejler vi forbi et af Sveriges største kernekraftværker. Det er det værk, der i daglig tale bliver kaldt Oskarshamn. Og der går Karl, og her står jeg. Vups, hvem sørger for det her? Jamen, det gør jo Gitte. Hej, Gitte. Vi ligger og sejler for sejl. Så blev vinden lidt for spids. Vi gad ikke krydse mere. Pillede vi dem ned, og går vi for motor. Og er på vej ind til noget, der hedder Sporø, som er lige før Vestervik. 20 meter bredt. Du skal ikke for tæt på klippen. Der er lige en kant. No. Der er ikke meget for at flytte sig. Nej. Der er ikke meget at give af. Kan I se noget af det der? Kan I se noget klip, Gitte? Nej. Godt. Ud i midten med dig her. Vi sidder og spiser middag med Bertil og Ulla. Og i mellemtiden så er det blevet rigtig lortevejr. De siger, at det skal blive rimelig godt vejr i morgen. Selvom det er svært at tro på lige nu. Og vi har fået Bertil med ombord. Og fået en hel del mere vind, end vi havde regnet med. Ja, og meget mindre skærgård. Og meget mindre skærgård, end vi havde regnet med også. Og sådan kan det gå. Så hvis vi nu havde taget den anden rute, så havde vi ligget for motor og stille og roligt og sådan noget, men det her er jo også fint jo. Ja, nu får Bertil sin sejldåb. Vi ligger på en skærgårdsø, der hedder Rågø. Og er på vej ud og gå en tur nu. Her rundt omkring. Ja, Ja, så var der... Det var en lille og hyggelig havn. Det er helt det billigste, vi har ligget i, nemlig 100 svenske kroner. Det var til at med at gøre. Den vind, vi har haft i dag, den hedder søbrise. Og en søbrise, det lyder som om, at det er sådan noget rigtig tilforladeligt noget. Det er det sådan set også, fordi det bliver jo aldrig sådan rigtig kraftig vind, når det er søbris. Hvad har det været, 15 meter, det er det kraftigste, vi har haft, ikke? Ja, i stødene. Så det lyder pænere, end det er.
Nå, Pia, så fik vi overstået 64 sluser. Og nogle 30 broer, vil jeg tro. Ja. Og 3 akvædukter. Ja. Ja. 2 store søer. Ja, 2 store Vänern og søer. Vättern. Ja. Nogle Det var mindre godt søer. nok meget Boxen, specielt. Boren, Viken. Nu er vi med, Ja. og nu har vi fået ondt i maverne. Så er det den første sluse. Old Man River, it just keeps flowing. Grønne, så retter du op mod den næste grønne. Ja, så bliver der plads til ham lige på stiges. Du kommer til en sluse derude nu. Ja, der er 2 i bogen. Må jeg se, Karl? De sagde, at der er 21 havne, og man kan ligge 5 nætter i alle sammen. Så man har faktisk 100 dage, sådan cirka. Så er det jo ikke lidt. Nej, det er det ikke. Så hvis man sejler herop fra Göteborg af, og så sejler igennem og er herinde i hele området, eller det, og så bare tilbage igen. Det kan man godt. Du står i midten og holder i staget der. Kan du lige her på det masse Ja, der? det er næsten det bedste. Så kan du gå ud på, så kan du heller ikke gå ind. Ja, de skubber også lige fra. For så varmt fødder. Så kom ud. Så hold da op. Ja, vi stager. Vi har lige siddet på Kliv og Gaffen og forstår. Ja, vi tager, der var I der hurtigt, men vi lå nu og ventede lidt der, så det kan jo godt være. Ja. Så skulle I lige ud på tur med en grinte. Nu sidder vi over ved Nordsund. Ja, det er lidt okay. Vi er på vej ned mod Vadstena, eller Vadstena, og der skal vi så være i aften. Farvandet her, det er sådan berygtet, fordi Vättern, den er meget lang og meget dyb. Den er 130 km lang, og på det dybeste sted er den 128 meter. Og ligger nu i den første del af kanalen fra Carlsborg ud til Sjötorp. Så har vi været igennem Forsvikslusen. Fra nu af, der er det en nedslusning. Det er det rene vir. Snæskanalen, den er meget, meget smal. Den er så smal, så man kan ikke passere 2 fartøjer imellem her. Derfor har vi lige ligget og ventet på en af passagerbådene, Sandøen, som er passeret her for lidt tid siden. Prøv at se, der er åben. Det er Åkandeland. Lige her ligger der en stor stenplade. Det er simpelthen eventyr.
Ja, jeg troede, det var Spidsnæskanalen, vi var igennem, men det var det ikke. Det var en anden kanal. Som faktisk er lidt bredere. Vi må konstatere, at landskabet her på denne her side af kanalen er altså helt anderledes end det, vi var på tidligere. Og jeg fatter ikke de mennesker, der siger, at der findes to slags mennesker. Dem, der aldrig har været gået igennem Jøsekanalen, og så dem, der har gjort det en gang. Varning. Største bredde 4 meter. Ej, og vi er 3,84. Ja, så du skal holde dig lige i midten, Sødegaard. Eller hvad? Du skal ikke for tæt derpå heller, vel? Nej. Ja. Se. Nej, det er altså ikke i orden. Se, det er ham, Karl. Han står bare og griner. Så kom vi til den kanal, vi talte om. Wow, den er smal. Og smuk. Man kan sige, at hvis Karl skramler på noget, så ryger hans kamera i vandet. Det er straffen. Og Karl han styrer båd igennem skoven. Skovfoden. Jeg tror ikke, det bliver meget smallere end det her. Så er det i hvert fald ikke, hvor vi er. Fordi det her er vel tæt på de 4 meter, de talte om før. Og vi er som sagt 3,80. Der er lige en, der også har travlt. Han skal lige skynde sig forbi os. Det kommer han ikke. Nu er det ikke så underligt at sejle inde i midten af en by. Christianshavn er ikke så specielt mere. Skal vi over jernvægsstationen, eller broen her. Der står, at den næste broåbning, den er om 2 minutter. That's okay. Jeg synes, det har været en fantastisk tur at prøve det her. Virkelig flot. Jeg vil sige, at den sidste del af turen, altså her fra Vasbakken og så ud til Sjøtorp, synes jeg ikke har været så anderledes. Så vi hørte også i går om et ægtepar, hvor manden var 89 og konen var 87 svenskere, som havde sejlet Götakanalen 50 gange. Jeg kan godt forstå det. Jeg synes, det er afsindigt smukt her. Så er det den aller sidste sluse ude af 58. Og vi siger farvel til Claus og Lisbeth. Ønsker jer god tur til Venersborg og senere til Aarhus. Eller Hov. Ja. Nu skal vi ud på Vänern. Så ned til Mariestad. En tur på knap 10 km. Vi er på vej over mod Spigen, og vi har landkending, eller vi rammer land om 9,6 mil. Nu da vi tager en overliggerdag i Spisen der, ikke? Vi tager i Spigen. Spigen, ja. Det vil jeg ikke tælle af. Nej. Det gør vi. Ja. Derovre ligger Kinnekulde, og ved Kinnekulde der ligger Aranæs, og ved Aranæs der ligger også Forshem. Og det var der, hvor Jan Guillou han hentede inspiration til sin bog om tempelridderen Arn. Hvor er vi henne nu, Pia? Det er ikke slot. Ligger i det. Beslutet antändas. Hjullåset fungerar enligt samma princip. Det er vi rigtig tidligt ude. Noget af det tidligste, faktisk det tidligste, vi har været ude på turen her indtil videre. Men vi skal også langt. Så er det farvel til Ekenæs Skærgård, som har været, ligesom alt andet ved den her tur, helt fabelagtigt flot. Eller den første sluse før Troldhæsand. Og indrømme, den er altså væsentligt dybere end det, vi har set på vores tur i Jøsekanalen. Til gengæld er der næsten ikke noget strøm i vandet. Så det er faktisk meget, meget enkelt at holde det her. Åh, der er langt op, mand. Nu er vi kommet ud i Jøsaelven. Den er meget, meget bredere end Jøsekanalen. Og til forskel fra Jøsekanalen, så bliver Troldhæsandkanalen stadigvæk brugt aktivt til erhvervstransport.
så den er ikke helt så charmerende som Jøtakanalen. Vi er på vej ned mod sluserne i Trollhättan, og er rimelig trætte oven på sejladsen i går. Så sejlede vi fra klokken 4:30 om morgenen til 4:30. Sejlede 42 mil op fra Ekenes Skærgård og så helt her til Trollhättan. Plus en sluse og et hav af broer. Ja, så det sidder i kroppen endnu. Vi kom jo her klokken 8:30 og var parat til at gå igennem, men fik at vide, at vi tidligst kommer igennem klokken 12:30. Fordi der kommer så nogle nedadgående, og de venter også på nogen, der kommer opadgående. Ja. Fyldt slusekammer med 2 sæt både opadgående og nedadgående. Jeg gad vide, om det er yngste mand, der er slusemester i øjeblikket. Det her er væsentligt smukkere, end jeg husker det. Ja, har jeg fint. Men der er meget sådan industri, så ligger der noget lige Ja, derovre. ikke lige der, hvor jeg filmer. Så skal du se det, hvor jeg kigger. Men man kan selvfølgelig bare dreje på det. En by, der er ved at bygge sig op der. Jeg tror ikke, der er torden i den, men der er nok regn i den. Men for helvede, hvor er det fedt at ligge inde på en kanal og vide, at der ikke kommer 800 meter høje bølger nu. Jeg er ude for Bohusfæstningen, og vejret det er sådan byvejr. Det er sagt, at det skal blæse temmelig meget hen under eftermiddag, så vi skal ikke ret langt. Vi skal op til Lillebo. Ja, 445 svenske kroner for en nat, plus 50 kroner på strømmen. Heroppe, der kan man se operaen. Det er fint, men altså, så fint er det sgu heller ikke. Vi har sejlet rigtig meget flot natur, og nu mødes vi noget flot natur igen, nemlig skærgården på vestsiden af Sverige. Det er sådan lidt en nedtur ved inde i Göteborg, synes jeg. Fordi man kommer fra det der meget, meget smukke natur, og så kommer ind til den der by med alkoholikere, narkomaner og dumme havneværter. På vej ud af den göteborgske skærgård. Kurs ned mod Godskær. Så er der forbi Nordre Ledskær. Og inde på Nordre Ledskær, der ligger der en masse sæler. Nu er vi ved at nærme os Varberg. Vi er på vej over Laholmbugten op mod Torekov, og det er den strækning på ruten, hvor vi kommer længst væk fra land. Hvordan er der været tilbage, Pia? Tag en tur til. Det er et perfekt sejlvejr. Vi har den fra sydøst og går over Skilderviken nu. Der er kulden om bagbord. Det er et af mine smukke syn. Ja, det er sgu smukt. Alle stationer her er Lynkradio kalder.